Når du skal have din dejkugle ud, så skal du bruge noget semola, durummel. Det drysser du ud over den dejkugle, du har udset dig. Jeg tror, jeg vil tage den der i hjørnet. Den er nemmest at få ud. Så jeg drysser den godt til med det her mel her. Kom godt ud i kanterne. Så sørg for at få en god portion ud på dit bord, der hvor du skal lave din pizza. Jeg skærer min dejkugle fri over det hele her. Tager lidt semola op på min dejskraber. Og så små bestemte ryg her. Så kan du få den ud. Vend den på hovedet ned i melet. Få den vendt godt rundt i alt melet her. Så den bliver dækket over det hele. Og så sørg for at få den formet rundt, før du begynder at trykke den ud. Fordi hvis du starter med en dejkugle, der sådan er aflang, så vil du også få en aflang pizza. Så sørg for lige at få den formet rundt her. Og så det første trin, det er at trykke. Flad hånd. Tag dem ind over hinanden sådan her. Og så tryk i en lille linje nedfra og op. Pas på, at du ikke trykker ud på selve kanten her. Den vil vi gerne bevare. Vend din dej rundt på hovedet. Tryk lidt mere. Vend den en gang mere. Sådan fortsætter vi egentlig bare, indtil den har en størrelse ligesom en hånd cirka. Sørg for at få trykket den lige flad hele vejen rundt her. Nu har den en størrelse sådan cirka som min hånd. Så nu samler jeg den op. Skubber det her overskydende mel væk. Og når man skal lave det her napolitanske slab, så er det egentlig handler det faktisk mere om at strække dejen. Du holder på dejen ned på bordet med den ene hånd, og så trækker du ligesom ud ved kanten med den anden hånd. Så skal du lægge den op på din arm og lægge den ned. Så roterer du den faktisk 25 grader for hver gang du gør det. Så du holder den fast med den ene hånd, strækker ud her, lægger den op på din underarm og klapper den ned på bordet. Så hold den dejen fast, stræk ud. Pas på, at du ikke sådan niver hul på dejen her. Stræk ud, læg den op på din arm og klap den ned på bordet. Sådan fortsætter man egentlig bare. Og når man bliver sådan lidt mere tryg ved processen her, så kan man gøre det lidt hurtigere. Men altså start, hvis du ikke har styr på teknikken endnu, så start med at gøre det langsomt. Det skal nok, det bliver rigtig godt alligevel. Så du holder den fast, strækker ud, op på underarmen og ned. Så kan man lige slutte af med det her med at tage den op på knoerne og lige strække den det sidste stykke. Bevæg dig rundt langs kanten. Så kan man ligesom se, om dejen den er lidt for tynd nogle steder eller lidt for tyk. Du kan godt sådan strække lidt i dejen, mens du gør det her. Sådan der. Nu har den en god størrelse. Så ned på bordet igen. Hvis der er en luftboble, så kan man lige nive hul på den her. Sådan.